Mandagen i Aarhus havde en stor favorit i Borups Viking og endnu en gang indfriet den herlige hest med Bjørn Jørgensen i sulgien. Borups Viking overtog spidsen med knap en omgang tilbage, og der var ingen af konkurrenterne, der kunne udgøre en trussel. Femte årsstart her i Aarhus. Den har femte sejr på gaflen. Den vinder med 25-30 meter. Den er helt overlegen Rosenvangs og Gordon Dales. Borups Viking, sikkert race. Go Away fik et sukkerløb foræret Kasper M. Nielsen og havde godt med spurtkraft og sparet til en god afslutning på Open Stretch. Træner Peter Rasmussen har haft god form på stallen med en pladsprocent på hele 66, men dette var årets første trænersejr. Men det er Go Away indvendigt, og Figaro Juvel, der nu mødes. Nummer 7 Go Away afgør fra vinderhullet. Den vinder han med Kasper Mølgaard Nielsen foran 1 Figaro Juvel 8 Fili og imellem heste 5 Duit Gardenia. El Capitan tog spids direkte, og det så forholdsvis udramatisk ud, indtil El Capitan sprang op i luften efter 1200 meter og slog på en kort galop. Finn M. Lassen havde ingen forklaring på hestens reaktion, men han var stærkest og trak fra til en flot sejr. Finn M. Lassen prøver at komme hjem med sin Maharaja søn, og den kæmper som en løve hele vejen til målstregen. Den vinder løbet foran 4 Freiherr Faust. Nummer 3 er hjemme, som vinder efter en super indsats. Hello Stone fik en meget ærgerlig galop på fra start af i forrige start på Solvalla, hvor hun var spået en god chance i kampen om de 300.000 svenske kroner. På Lunden var der ingen slinger i valsen, og hun vandt ganske enkelt efter et løb udvendigt på den førende. De forsøger nede bag for at komme frem, men spørgsmålet er, om de kan komme frem. Et Hello Stoner i føring, og den havde kontrol. Der kommer et godt angreb ude bag med det her løb. Det havde den fuldstændig styr på. Kofitsen og et Hello Stone vinder. Der blev kørt utrolig hurtigt i mesterskab for Danmark, hvor Emoji åbnede i 0,7 fart, og kilometeren blev afviklet efter 10,5. Sten Juhl sendte Festival of Speed frem udvendigt på den førende efter 700 meter, og Derby-vinderen fra i fjor gik fremragende og gik forbi Emoji og vandt på flotte 11,9. 8 Emoji udvendigt, et Festival of Speed op mod målstregen 2, E-Type passer på vej, et Festival of Speed forsøger at gå helt frem til nummer 8 Emoji, her kommer nummer 1, Festival of Speed, der gør det udvendigt fra for Sten Juhl, sikke en præstation, et Festival of Speed. Der blev kørt de første afdelinger af DM for travtræner på Charlottenlund, og Bo Vestergaard kom bedst ud af første dagen med 2 sejre. Den ene bag Gold Ripasso, og derefter Eureka Downs, som vandt efter at have siddet i føring hele vejen. Vandt i 5, Eureka Downs har den kontrol, de kommer tættere på med 10. Excuse me, men 5, Eureka Downs spidser slut. Lørdagen på Klampenborg Galopbanen kunne byde på et fantastisk felt i Dansk Breeders' Cup. Iron Butterfly var stor favorit, men den store hoppe lignede ikke en vinder midtvejs på opløbet, men Carlos Lopez fik sat gang i hende i tide, og sejren blev kort før en god sæsondebuterende Good Fortune. Ude i banen, Good Fortune kommer med store spring. Iron Butterfly prøver at komme derop nu og kommer med hendes velkendte speed. Maisha Milata, Good Fortune, udvendig Iron Butterfly. Hvem skal det blive Good Fortune i øjeblikket? Så kommer Iron Butterfly på de sidste meter. Iron Butterfly vinder! De sidste afdelinger af DM for travtrænere blev kørt i Aalborg Pinse søndag. Her var Michael Lønborg flyvende og vandt hele 3 afdelinger. Hans sidste køretur var Freddy Boy, som fik et perfekt løb serveret, og Michael Lønborg kunne nyde sejren sød med hele opløbet og var stort tilpas ved målpassage. Men Freddy Boy, den har allerede nu afgjort løbet og stormer hjem mod sejren her og gør Michael Lønborg til dansk mester for Kuske 2022. Michael Lønborg kan hejse flaget og vinde dansk mesterskab, et løb han har satset på at vinde i 5 år, og i dag lykkes det. Michael Lønborg var den yngste af de kuske, der deltog i DM for travtræner og kunne for første gang hjemtage den flotte titel til stor glæde. Anden pinsedag blev der afviklet et flot program på Bornholm. I hurtigklassen var Diamond Wind storfavorit, og det blev ganske let for den tidligere kriteriumsvinder, der var totalt ukørt ved målpassage. Et Diamond Wind førende med et par længder ind på opløbet. 3 Apollo Dam går hej i helt givet fortabt, men har tabt nogle længder ude i banen. Bonnie Boy ude i banen Fortune Boko, men det er fortsat Frank Mikkelsen. Og der er nummer 1, Diamond Wind. Diamond Wind, den tog føring fra starten af. Den sidder der fortsat her over målstregen. 1, 4, 6 år.